Fodbold er mere end bare en sport. Den kan samle os alle, men også gøre ondt, når drømmene knuses. Hos TV2 Fyn har vi besluttet at tage affære. Så når OB rykker ned, rykker TV2 Fyn op. Vi lancerer en ny kampagne med skarp fokus på de fynske fans og deres passion. Og nu bliver podcasten Stemmer for Ådalen en fast del af vores fodbolddækning. Fra august, følg med på TV2 Fyn, for Fyn fortjener et hold i Superligaen.